Ja, Dennis, jeg kan ikke mærke dig, Dennis. Nej, men du har også energi for alle fem, så det behøver du ikke. Ja, okay, ro på, ro på, Carl Jørgen. Jeg har lige en pølse, der ikke vil ud, Martin. Det må du forstå. Jamen, jeg skulle da lige vide tidshorisont. Jeg skulle, hvor meget er det pres, om jeg skulle begynde at... Så røghullet sprækker, eller hvad fanden der skulle ske? Nej, det er også ret nok, det ved. Ja, jeg synes ikke det. Altså, jo, det er meget praktisk. Så du sidder der i et blodbad lige nu? Ja, så altså, toilettet var fuldstændig... Jeg havde malet kumpen på blodet. Det var ligesom mig. Ja. Wow, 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 jeg føler det her, det er for sindssygt. Hvad gør, hvad gør, hvad gør? Ja, så han skal bare stabbes ind. Ja, okay. Han er tabt. Så til stab K. Kom nu! Prøv at han er. Ej, han er nok ikke ramt. Du skal lave noget vildt. Han gemmer bare. Skærm dat for ham. Oh my god. Rammer jeg ikke Stine. Det var for godt. Kom igen, kom igen. Ej, det var nice. Ej. Fuck, du fik mange hovedes. Oha. Hvor satan. Vanguard, han ligger der lige. Det må man sige, ja. Tror ikke bare, den ordblinde, der ikke kan stave til Vanguard. Åh, oh, balladen. Hvad så, Vanguard? Vanguard. Ja, Banegård. Ah, okay, han bare... Jeg er god backup der, Manning. Flot. Okay. I gang. Fortsæt i gang. Jeg vil lave the good old. Hvad er det? Og det er Molo Link indenfor. Let's go. En op høj. Tre ned lav. Høj. Og bare skid dem i munden. Jonas, jeg lægger en Molo til mere til dig. Okay. Okay, du kan nå lidt tilbage til at tage en med. Lækninger. Ja, det skal nok. Det skal nok. Jeg lagt den her bagved, Tom. Ja, fint. En Link. Ej, og en pop. Der ligger der en molly der tilbage. Jeg er sygt. Det er højt, jeg skulle ud. Kommer nok nogen i ryggen. Og en pop. Nej, en der længe. Ja, jeg er sygt. Lad os gå der. Lad os gå der. Lad os gå der igen. Lad os gå der. Det er værre faktisk. Ej, bold! Jeg er 92. Ah, okay. Det går jeg ikke. Der er Vanguard, han var efter mig igen, må man godt sige. Hvad er Bone? Skal du ud og støde lige i hjarten, eller hvad? Med ja, den AK der. Skal jeg lige flaske nogle gange? Skal vi så ikke køre poppen her, drenge? Så kalder Bone ind, ud eller tilbage. Jeg smider to flaske. Jeg kan godt lide, at du har twistet med en ekstra. Jamen, vi skal have flere. En i link, en i link. Ikke nogen tæt på os længere. Okay, vi kommer ud. Jeg er helt ved. Der står en link. Kom. Rune bag rød. Ind. Et close, højre! Død, død, død. Ej, fuck, jeg bumte. Af helvede. Skarv, han ramte. Ja, super. Og han er dødt. Han var ikke ramt. Jo, han er, han er ramt, men han var ikke nok. Jeg har SMG. Syg control, Manix. Han er ramt en gang fra 19 med SMG. Flot hos. Jeg var helt ved jo. Så skulle du stadig kalde noget. Vi sidder fire mennesker og venter på dig, mand. Ja, jeg tager, jeg tager delen nu. Ja. Jeg kan flash to gange igen. Vi kører indenfor. Måske over pop, måske indenfor. Vi træder tilbage og kører alle. Hvorfor? Vi træder tilbage og kører alle. Hvem ved? Jeg tager lige en flash her til lav. Ind, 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 ind. Ind, ind, ind. Okay, ind, vi ind. Op og ned lav. De er helt ind. Bag hund! Fuck, ja, godt. Der er en bag jer. Hop hurtigt. Jeg har den. Ude i længden. Jeg har fået pop. Han pop. Jeg kommer ind på. Han der pop. Jeg smukker lige lave på. Så kan jeg molo link. En høj, fremhøj, fremhøj. Fra. På højre, en anden er baglinje nu. Det er en søger på. Bag hund, bag hund, bag hund. Venstre om. Der rammer ikke nogen, eller hvad? Der har 0 dæmper af mine... Det er fucking lavet. 6 average damage. Sygt. Impressive. Vil du have den her galol her, Dennis? Ja, et eller andet kunne være lækkert. Jeg kan nu med frontspawn med den. Jeg også smide en bombe til dig, hvis der er. Det er... det behøves ikke. Nå, det er jo godt her. Ja, men jeg snakker mig selv med. Det kan man vinde rundt med ellers. Det er sådan, vi pack op med, ja. Lad os gøre det. Pack ligger så... Vi skal
granat. Den ligger om over. Jeg er klar. Jeg er klar. Der får jeg så. Den tager en, du. En Olof. Ind i... Ind i Link. Jeg tror, det er ind i Link. Ja, det var ikke endnu. Thomas. Jeg prøver lige at lave det. En Link eller lave? Ja, det der er altså enkelt. Step. Jeg klæder lige Link. Ja, jeg står og holder den, hvis jeg går ud. Syg, Thomas. Ind med Olof! Ind med Olof, Thomas! Nej, Link nu. Lad os køre ud, jeg fik det indenfor. Der er nok en AV Link. Ja, AV Link. Og så er der Link. Jeg er bag hund. Indenfor en. Fra. Ja, pænt ved, Thomas. Jamen, fuck, sæt det altså, hvem er det, der kaster de flashes der på? Jamen, du går også op og kigger på dem hver gang. Ja, men altså, du kan jo sige, at jeg flasher. Du har TS åben. Har du ikke det? Har du det? Jeg går lige så på, bliver bare stille. Jamen, det magter ikke, det der. Hva? Boner! Kan ikke gøre, for han har haft hele hovedet ned i den der pose med det hvide pulver, altså. Ej, han er ind til midt! Jeg sidder og læber. Ind til midt. Jeg har taget en EVP! En EVP? Ja, den. Den vil jeg godt have, hvis jeg er. Jeg har ikke noget våben, nemlig. Fuck, hvor luksus! Har det luksus? De sparede et våben her. Hvad siger vi her, gutter? Har vi nogle idéer? Jeg smukker lige sandwich. Det er først til så tror jeg lige, at holde det bag 6. Kommer med den. Ja, lige. Ned bag 6. Ej, det er venstre lige nu, Dennis. Ja. Nu kan jeg ikke have den længere. Du er bag 6. Jeg er 14 op i. Smuk ud venstre her. Det gør jeg ikke. Smuk og højre. Jeg tror måske der er en el. Jeg prøver lidt. En bag røde, tror jeg. Jeg muller en rød. En spawn. Hvor er spawn? Jeg kan ikke se noget spawn. Jeg er nede. En der. Vi er indenfor. Ja, der er bombe. Død indenfor. En tilbage. Langt imellem snapsene for finderne her, hva'? Ja, det går ikke, udefraget godt for dem. Men det er jo deagles, det der drenge. Der kommer nok køb ud. Skal vi gøre med det? Kommer kæmpe køb. Jeg skal prøve lige sandwich igen her. Jeg blokker lige med. Jo, på plads, jeg skal i gang. Prøv lige se, om der er nogen, der bliver parkeret. Jeg har ikke tænkt en plads her. En op 6 død. En op sandvist. Jeg måler af ind til midt. Der er en i poppen. Jeg smukker af ind til midt nu også. Kom en måler på bag hunden, Thomas. Ja, hvor høj er flere her. Næler lige mig selv her. Jeg er smuk i midten. Du er udenfor, tæt midt. Dennis. Jeg tror det er udenfor. Ja, der var en pop før i hvert fald. Han var mellem vognen, ham der. Jeg lader dig arbejde, så. Jeg kan godt være inde i pop. Jeg har set det spawn lige nu. Jeg er helt nede, Thomas. Jeg står bare og spotter høj. Jeg er mulet pop. Jeg kan godt være tæt. Ja, endelig nu. Vent lige, jeg går ud af. Ja. Se til spawn! For helvede! En MP Link, og en til spawn. Jeg planter. Farvning. To bagning, jeg tror jeg. Au. En bag høj. Jeg kommer op høj. Trækker på hun. Jeg kommer lige over og tager ham høj. Den er der også. Den var også høj, hvad jeg tror. Jeg gemmer mig bare med. Sådan halvt. Jonas spotter langs her. CT, jeg tror han løb CT. Ja, han muller CT, jeg lukker væk. Jeg tror han har navy. Sorry, Thomas. Ja. Jamen streamer du eller laver det der YouTube noget? Ja. Okay. Du skal bare... Det er okay, det er okay.
skal have alle af det her. Jeg skal bruge våben. Giv mig en, der kan flash over. Ja, flash over. Det ligger nærmest, Thomas. Jeg smider ind. Drop den. Jeg kan gøre det. Okay, nu løber jeg lige så. Der er ikke nogen link. En ude. En ude, Ali. En med rød. Så er det. En til Ali, han får den. Nej, han løber væk. Han løber væk, han løber væk. Han kan godt gå ud af Ali og få se bombe også nu, drenge. Palle på. En ud af Ali, Ali B6. Nej, han var der. Fuck. Rød, stop. Hvor skulle han derhenne, bro? En upside. Link upside. Det er ude side nu. Ude side. Ude på side. 101. LOL. Sygt. Helvede. Jeg bliver lidt tid, altså sådan lige for. Jeg skal bruge et våben. Der er ikke en MVP. No MVP. Ikke der er altså nogen, Thomas. Åh. Oh. Hva? Så er der to af den. Ej, hvor dejligt. Hvad for noget? Hvad sagde du? Turen? Borten. Skal jeg flash for dig, Thomas? Eller Mannix? Øj, det må også være ja, Borten her. Nej, du går derind. Ja, i orden. Jeg kører på det. En tæt. Op du rød. Nej, P hops i højden. Jeg kan flash ud, Thomas. Han er tæt, hop. Ja, han timing. En slidt ja, bag Ali. Han løber ind i Ali. En op rød, ja, udenfor. Femmeren. Kigger han helt indenfor. Ja, kom igen. Det er nemlig helt præcis rigtigt. Thomas, jeg tager en AVP. Halløj. Hej. Halløj! Okay. Hvad så, så mor? Jeg kører lige hurtigt ned på ham. Kør det med. Ja, må du være, så kører jeg da lige med. Nej. Så kører vi hurtigt ud på ham. Lad os prøve ham se, om det kan noget. Det kan det ikke, men vi gør det. En sandwich, en tæt pop. Er vi enige eller hvad, Mannix? Side. Død. Frem 6. Ja. Link og frem 6 og ukendt. Han er helt frem, lige til venstre, Thomas, tror jeg. Og det var ham. Det var ham. Link og ukendt. Gjellhoff. Thomas? Ja? Hvor er du henne nu der? Har du flash her? Prøv lige flash. Kan du flash over Link? Så skal bare lige skyde lige ham. Og jeg er taget bagfra. Ja, flash over til Link. Jo, øjeblik. Over her. Ja. Der er ikke længe, tror jeg. Jeg prøver lige at smukke Link. Der er smukke Link. Smukker lige poppen. Hvad er Kammel? Løb mod venstre. Nej, jeg er på. Jamen, det er min. Jeg gik derud og gik. Kom ind. Nu begynder der altså at komme mindre afstand mellem snapsene. Ja, kan vi ikke købe her eller hvad? Eller, det skal jeg ikke. I skal bruge, jeg kører selv. Unge, prøver du også indenfor, så smider jeg bare lige. Jeg er sygt delayed, men er på vej. Ja, det er vi godt. Det var nogle nades ude. Det
Jeg er god fart på her. Kom, vi er sammen stumme nok. Jeg flere høj. Død. Ud på pukkel. En mere. Lidt på pukkel. En mere pukkel. Ja. Der er AV. Det går ind. F, det var ellers en syg runde. Kom igen. Nå, nu tager jeg Neko. Ja, det er flash, så kan jeg lige skyde ham link. Thomas, din mega fuck. Jeg kan flash, jeg har to flashes. Det er bare det. Han fuck, når den hopper ud, eller hvad? Ja, den var lige ude. Flash to gange sammen. Jeg skal støvsuge mig lige nu. Ja. Nu lægger en deagle, kan jeg tage, hvis jeg har lyst. En B6. Tror han er AV, jeg er ikke sikker. Ah, ja. Okay, det er mærkeligt. Jeg har en enkelt flash. Jeg har to. Bare læs ned, lad mig. Ja, lad os prøve. Det er nok rundt. Hvis han står langt væk, så prøver jeg bare blandt. Og han er på. Jeg kan huske, hvad det hedder lige der. Det er fint. Jeg er kraft af mig. Du bliver sgu videre, Jonas. Ja, det er fedt. Ja, det var bare fordi jeg smed nummer to også. Ja, prøv at. Beklager. Det er okay. Hallo? Sådan der. Ja, hallo, det er Dennis. Nu prøver jeg den. Jeg er op 6, eller 5. Altså, 3 modus, 3 nades. AV døde bag 6. Jeg har 16 HP. Der er helt tydeligt en, Olof. Det plejer han at spille. Jeg kan flash over, hvis vi vil peek. Hvordan jeg prøver lige at kigge op rød. Jeg kan godt være inde på dem. Jeg sidder over. Smukke mellem vognene. Så pop. I luften. Jeg flash af en, I kan løbe ud på. I bliver ikke ved. En helvede. Bang. Så kommer vi inden pakkerne, ikke? Gammel side, tror jeg, eller side. Molo er dyb link. Ude, gammel side! Gammel side, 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 side! Nej, det er en ny side. Ja. Okay, altså. Ja, det er også derfor, at jeg blev ved med at skrige side, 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 fordi jeg gav forget info. Du må tage mig for mere. Kan det? Ja. Vi prøver lige at, hvad hedder det? Kan I flash over igen? Der er lige skud her. Nice, ja, jeg skal nok. Tak skal du have. Tak. Ruller ned, papa. AB B6. En B6, ja. Jeg ser en god flash, Jonas, ikke? Det er ligesom at poppe. Jeg var sgu nok ikke. Jeg synes ikke rigtigt, jeg var så vid. Han skød op efter mig indstændt. Jeg fik da en assist. Ej, fuck! Op 6, tror jeg. Op 6, ja. Op 6, MP. Pop. Super helvede eller op 6? Ja, stadig op 6. Stop. Han er stopskilt. Stopskilt, Bone. Stopskilt. Bare i side nok. Jeg er gammel side. Var det ham? Bone. Okay. Okay. Hvor er du vild, Bone? Møghund. Jeg lister bare rundt og får info fra to andre end ham. Der skyder folk, Bone! Jeg havde det travlt. Det er okay. Jonas, jeg får bare på kæft det spil her, altså. Ja, lad mig prøve at få noget møghund. Øl action. Og luk røven, drev. Møghund. Kommer der, så ser vi ikke vidt, om vi ved det. Men jeg kaster også. Løg, Dennis. En er lige. Der er en til ude. Flash er en gang her. Nej, dør ikke. Der er en tæt på. Jeg farter en smoke her. Jeg hjælper dem. Det er bare side den. Ja, han får den sidste der. Nice, håbet, Dennis. Tak. Burde også have fået nummer 2, men Møghund.
Det er 2 eller hvad? Nej. 76 på den anden, mens Mandix han bare sidder og siger et ord, 17 gange i streg. Møgehund. Jeg spotter lige i midten her, hvis der er en, der gider flash. Fucking godt, hvis I gør det. Det synes jeg, Mandix skal gøre. Okay, så er Jonas. Fuck, hvor er du sød, mand. Prøv lige at kaste den der. Han er ramt igennem. Han er fandt med spis. Det er også lige nu, jeg er godt at vide. Scout 6, scout op 6. Bag rød. En bag rød. Jeg oplev. Og en dænk. Dænk død. Jeg er lige mega gården. Ej, bag rød. Død. Sidste B. Sidste B var oplev. Pas på poppen. Ja. Smukker poppen. Så han står inde i poppen på scenen, spændt til den der. Han tager gammel side, høj side. Front side, langs pop big. Hvad er det for en møg-info? Ikke dig, Dix. Jeg er back up. Han er ude pop. Det var han da også. Det var sgu da fra Linka eller et eller andet, han kom derfra. Nej, han er da kommet pop. Okay. Jeg har jeg lige. Det tror jeg heller ikke. Han kan ikke komme Linka, når der er målet. Ja. Den var da long gone. Nej. Hvad er syvende god? Nice T! Vi kører her! Kom! Det er også fordi de ikke er hjemme herhjemme, jeg kan sidde og råbe, det er sejligt. Hvem holder inden? En ude. Ind igen. Nå, stadig venstre. Nå er lige. Der kommer meget lige. De smukke venstre, de kan løbe baglinje. De løbe baglinje. Der er i hvert fald en til midt. En til midt. God død baglinje. Intimate. Ude med blå. Baglinje højre side side. Død blå. Ude gammel side. Bag side. Det hedder det ikke. Helvede og side. Nogen der havde kæt? Ja, ligger omkring L. Hvor er sådan en af mør? Han er i hvert fald ramt et par gange. Ej, åh, han blev baitet der. Fuck, det var dumt. Så var han gået ned igen, hva'? Ja. Det fortsætter, gutter. Hvide pels, bogen. Ja. Laver altså to hurtige der, altså. Ja, det var sindssygt. Det var fucking bare rigtigt. Død til midt. Det var sgu godt af HS, flot. Lille pop, hop, pop. Død, Thomas. Ind til midt, død. Lock, ind mere til midt. Han er ude, bag 6. Ja. Okay, han er på mig. Han skal tagget ind midt. Død, bag 6. Ind til midt. Han er tagget. Nej, flot. Så dør han nu. Nej, det gør han ikke. Han er venstre side nu. Han står højere ude inden pallen. Ja, på mig, Dennis og Bam. Okay. Han kommer til Dennis, tror jeg. Han er tagget med scout. Ja, han er i. Ind til midt. Hvordan kan jeg ramme sådan der? Det er fucking sygt. Nej, skutter. Hvad så, Dennis, man? Skal du have sigte på dig, eller hvad? Hvad så, man? Det er ikke for, at jeg tapper ud og kigger dig, din lille møgso! Næste gang jeg bruger ordet møgeunge, så skal du ikke bare bruge en helt rund på at sige møgeunge. Møgeunge. Jeg har super dumt spawn og scout. Møgeunge. Har du mit naboer der nu? Jeg muller jo. Nej, men de kan da møde mig nu. En ender i hvert fald. Tak også, Link. Tag høj. Der er flash. En ude, tagget. Jeg tror, jeg kan også ind. Skyd op! Ja, jeg har. Bum der. Ikke. Nej, det var dig, Thomas. Ikke mere lave. En tagget høj. En mere høj. Jeg spotter lave, Brun. Hold kæft, mand. Jeg tagger ham lige, så kan du slutte. Jeg bare snakke op med shot i den, så er jeg på høj. Jeg har stadig scout. Jeg juler lidt rundt her. Det er også. Jeg har givet 40, 11, 36, jeg fik 4 kill til det. Og du skyder ikke så mange i derfor? Nej. Det er ikke ligesom den anden af. Nej. Thomas, jeg muler for dig. Det gør du. Nå ja, undskyld, ja. Han er inde igen, inde igen. Han er forbi til højre. Jeg har en for HP'en for. Jeg døde ved. Død jeg lige. Jeg skal bare holde pallen. Det kan
har 5 HP. Jeg tager højre. Nogen tager på pop nu. En over pop. Jeg smukker på pop, Thomas. En i pop. Jeg tror, to med pop. Lad os prøve til midt, Thomas. Lyt. En mere step af dig. Pop, ned der, jeg dog. Ned der, han ramte en gang. Han har du nisse far, har du ikke det? Han har shot i default. Han har ikke bomben, tror jeg. Jeg ved, mand. Kom på gang. Du bliver ude. En omkring default, den anden kommer nok lave nu. Lave. Bomben dog. Så sejt. Undskyld. Ikke dog. Tagget. Jeg skal have et våben nu. Altså det skal nu. Kan vi ikke vente at tage den? Så ligger en shotgun på siden. Ja. Godt på. God info. Hvor er deres? Jeg fik en del. Oh, okay. Jeg har scout D. Det er nok. Hvad er også? Jamen 96. Altså kan han ikke bare dø? Nej, fordi du gav ikke 100. 6 fucking hits. En jeg fortsætter med scouten indtil der. Det er jo spredhavl, min ven. Det har jeg også, Jonas. Jamen du har det fordel, at spille backup, der kommer de ligesom du er første mand til brandpunkterne. Du kan ud og få nogen. Jeg muller ja, lige for dig igen, Dennis. Yes. En scout igen. Op på pallen. Nå op, tror jeg. En er lige. Dækket. Han er træt og leder ham der. Han er på ham. Til midt. På ham. Jeg kysser dig. Kysser dig på munden. Bare Carl. Sådan der. Kom an. Ej, hvor stjælder jeg. Kill der. Ej, hvor stjælder jeg. Kill der. Ej, hvor stjælder jeg. Kill der. En og hoppe. En højere lav. Jeg er høj. Går vi ned side? Jamen, jeg ved. Var en høj stadigvæk, tror jeg. Ja, en op. En stadig op. Normalt, han kan godt gå pop. Jeg tror bomben ligger side, men jeg er ikke sikker. Han har bomben. Okay. Jeg er væk. Ja, det er fint. Jeg har indenfor. Han er ude. Så er jeg lige opgraderet. Så skal du ikke have et skud. Så skal du ikke have to skud. Hvor fandt du den hen? Kan du skyde den? Jonas. Hvad for noget? Hvor fandt du den hen? Den fandt jeg den til midt. Jeg taggede ham, og så brugte jeg en nade til at dræbe ham. Han prøvede at udfordre mig. Fuck bare. Jeg går lige bag sekserne igen her med det her. Kæmpe skyder. Okay, Andreas. Ja, men jeg kører med egen stil. Jeg kører med egen stil. Ja, ender. En højere, en lavere. En ind til midt til siden. Hoppet forbi. Han er ind til midt. Fire HP. Han er højere, eller hvad? Sorry. Jeg smukker pop. Var en før, i hvert fald. Godt kald ind. Ud pop! Ud pop. En til, tror jeg. Okay. Inder. Jamen, okay, altså tre... Inder, kalde, hvem er det? Tre, helt op, mand. Hvem er det? Bogen sidder og bare fortæller røverhistorier indenfor, mens de skyder folk under. Det var min oplevelse af den rundt. Inder. Hvem er det? Også fordi, der bare ingen er rigtig på det. Jo, jeg er der på vej ind til dig. Jeg står bare, folk giver fyr ud i facet på os, mens du kalder inder, altså. Ja, der var to, det er blot. To? Det var de sidste to. Insane. Ja, ind på fallen, jeg lov. En ulo, han dør der. Hold. Kan jeg tagge ham? Jeg reload op. Han til. Doing grenade. Reload op. Top smoke. Okay, en nordisk smoke. Jeg skyder ham igennem. Jeg begynder at skyde ham igennem. Lol, så hunter han. Jeg bliver teamfast også. Nej, han står nede på vej mod B. Ja, tak. Så fik vi nok, der var en hak i tuden.